Ja, velkommen til endnu et eksperiment. Nu skulle jeg prøve at optage og tilbage til spillet her lidt til Minecraft til min søn. Og hvis Eva også er med, så er det til hende. Vi går lidt rundt. Jeg har fundet et snelandskab med en smuk kløft. Den er herovre. Den er en knogle. Den tager jeg. Jeg tror der har været det er en monsterverden, og solen er lige kommet igen. Det har været en hård nat. Det ligner her sådan en kjøjs her. Jeg kan ikke huske hvor den der. Der skal jeg ikke ind. Jeg kan ikke huske hvor kløften er henne. Jeg har faldet ned i den flere gange. Der var den. Så er den. Der var den. Halløjs. Lille kanin. Jeg blev helt lille. Så. Skal den det væk. Jeg går rundt her. Det er for at se hvor lang tid jeg kan optage den kanin mere. Den er pletter. Den er nemmere at se efter den. Hej lille kanin. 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 Og to kaniner. Ja. Jeg har ikke rigtig bygget noget, fordi jeg har ikke rigtig noget at bygge med. Nu kan jeg ikke huske, at der er op og ned. Hvad shit? Godt. Hvordan kommer man op? Det er besværligt. Det er en verden, man ikke kan flyve i. Så er der en lille fælde her. Vi går videre. Jeg synes nok, jeg optager mig nu 3 minutter. Ja. Og optager. Ja, det er fint. Jeg tror, man optager 3 minutter. Indtil videre i hvert fald. Altså tror jeg ikke, der er nogen begrænsninger. Og det bliver ikke mere spændende. For jeg går bare på for tiden til at gå. Kan I have det godt, børn? Jeg håber, I nød den her film.